Syrien, Al-Qaidas nye hjem. For over 2,5 år siden demonstrerede ubevæbnede demonstranter i gaderne i Syrien for at Assad-regimet skulle falde. De håbede, at ligesom i Egypten og Libyen, at regimet ville falde inden for et par uger eller måneder, men sådan udfoldede situationen sig uheldigvis ikke. Efter måneder, hvor civilbefolkningen blev slagtet på åbne gader, og til sidst fik demonstranterne nok og greb til våben og oprettede den frie syriske hær, som så kunne kæmpe tilbage. Siden konflikten begyndte, er over 100.000 døde og over 6 millioner flygtede. Oprørshæren har tiltrukket mennesker fra hele det syriske samfund, f.eks. universitetsstuderende. Efter et års kampe indtog oprørerne store dele af det nordiske Syrien. Selvom oprørshæren er ved at indtage dele af Syrien, har ingen parter endnu strategiske evner eller midler til at indtage de vigtigste landområder, derfor står krigen på et ufrivilligt standby. Efter Osama bin Ladens død og Al-Qaidas tilbagegang, så flygtede eliten fra Al-Qaida til Syrien, som var i borgerkrig, og det var i forvejen en svag stat, så de så chancen for at oprette noget nyt, uhindret. Og det gjorde de så, og det var så IS. Og efter få måneder med økonomisk støtte for arabiske rigmænd, så havde de lige pludselig skabt et kæmpe ekstremistisk netværk. Kampe havde IS fået erobret Syrien og Syriens hovedstad Kobani, hvorfra man kunne se, at de stod med tropper på deres landgrænse, men Tyrkiet de gad ikke at gå ind, fordi de ikke ville være det eneste land med landtropper ind i landet, og de ville have Vesten til at hjælpe sig, før de ville agere. Og eftersom Syrien nu var under kontrol, og IS kun var vokset sig større i mellemtiden, rettede de blikket mod deres hjemland Irak. إن الله قوي عزيز ومجالدة أعداء الله ووفقهم ومكنهم لتحقيق غايتهم وإن أردتم موعود الله فجاهدوا في سبيل الله. Selvom dette er en af de eneste gange, man har set Islamisk Stats leder, øges hans indflydelse i verden for hver dag, der går. Denne besked kunne alle muslimerne forholde sig til. Eftersom IS indtog mere og mere Syrien og Irak, begyndte de at tænke mere på, hvordan de skulle overbevise befolkningen til at komme på deres side. Kampen for folks hjerner og hjerter blev en af deres største faktorer, som de gjorde alt for at opnå. En af deres taktikker for at få folket på deres side var at betale pressen for at lave propaganda for IS. På grund af uenighed har de fleste kristne i landet flygtet. Og det er ikke kun kristne, der ikke kan føle sig sikre. Shia-muslimernes moskéer bliver springer i luften, og de bliver jagtet væk. Og ikke nok med det, så konverterer Islamisk Stat andre kirker til deres religion og rekrutteringssteder. نحن الآن في رحاب المكتب الدعوي لمدينة الرقة للدولة الإسلامية. بداية كان هذا المكان كنيسة فيها صليب يعبد من دون الله جل في علاه. فالدولة الإسلامية لما تسلمت هذا المكتب وهذا المكان هدمت وكسرت الصليب الذي كان موجود في أعلى الكنيسة، فكسرت الصليب وشيدت المكان، فأصبح بفضل الله كما ترون أصبح مكتب دعوي يدعون فيه إلى الله
ويعلمون الناس أمور دينهم. Fremgang og erobringer af både Irak og Syrien, det kan være meget problematisk, fordi jo mere IS erobrer, jo flere er villige til at hjælpe dem, eller blive rekrutteret, fordi de har så dårlige leveforhold. Og alle IS-krigere, de er jo villige til at ofre sig og dø, og de tror virkelig på, hvad IS de står for. Så det kan være rigtig, rigtig farligt. IS mange tilhængere, muslimske tilhængere fra Vesten, det kan være, at de rejste fra Vesten, fordi de ikke følte sig velkomne. Og vi havde ikke rigtig brug for dem, kan man godt sige. Med de seneste hændelser i Frankrig med Charlie Hebdo og muslimerne, der har skød en hel masse journalister derinde, og konflikten i Mellemøsten og IS store fremgang og deres erobringer, så har flere mennesker bare fået en chance til at udvise deres had for det fremmede, og de er jo også bange. Og man kan se, at det er meget af dem, der står lavt i samfundet, der er bange for fremmede, fordi de er bange for, at de tager deres arbejdspladser, som der i forvejen er lidt af. Og Pegida, det er jo et strålende eksempel på det her fremmede had, som kun er opblomstret efter IS store fremgang. Flere måneders intense kampe i Kobani mellem Islamisk Stat og kurderne i Syrien, så har kurderne endelig fået lidt medvind, og med bombningerne fra USA og andre lande, så er IS faktisk flygtet fra Kobani, og kurderne har endelig fået overtaget de her erobret Kobani tilbage. Og IS store fremgang de seneste par år, det har været ekstremt opsigtsvækkende, fordi en organisation, der startede med så lidt, er gået så hurtigt frem, og de har så stor en støtte i flere lande, og der kommer mennesker fra hele verden over for at hjælpe dem og støtte dem i deres kampe og i deres mål. Og hvis IS bliver ved med deres ekstremt hurtige fremgang, bliver Vesten nødt til at rykke ind og gøre et eller andet, fordi verden kan jo ikke blive ved med at sidde og se på alle de massemord, drab og tortur og frygtelige hændelser, der sker i Mellemøsten. Det er bare ikke. Og alle de hændelser, det er jo tydelige tegn på forbrydelser mod menneskeheden, og det kan Vesten ikke bare sidde og se på, eller resten af verden generelt. Vi bliver snart nødt til at gøre noget.